20 minutter. Er det kun bare, eller er det kun bare? Er det kun bare, eller er det ikke kun bare? Det er ikke kun bare, men Han så mener ham, han så den er der, den der. Den er der. Prøv at se det der. Fuck. Så er det der.